Hello and welcome to Lego Digital Designer. As you probably know, I was that guy that you just watched a video of. It wasn't really made of me, but I do talk English not when I'm supposed to be Danish. Okay, i dag skal vi så bygge. Okay, i dag som sagt skulle vi i dag bygge nogle horrorfigurer, altså figurer folk som man fortæller i sådan nogle creepypasta-historier. Jeg tror egentlig ikke, man kan lave det i det her. I hvert fald ikke den her metode. Her, det... Øjeblik. Okay. Som siger, har jeg også lavet Phono og Pyrex. Men... Lad os se. Okay, jeg finder lige delene frem, så kommer vi tilbage. Men... Hvorfor fuck er der Iron Man der? Nej, jeg skal ikke. Okay, nu har jeg så fået delene. Og så gælder det bare om at samle. Faktisk mangler jeg lige 1-2 del mere, så. Okay, nu har jeg fået tingene frem. Det var våben. Og jeg skal nok forklare, hvad det er for nogle figurer til sidst. Hvis jeg nu kan tænke, hvad det er, så lykke med det. Okay, nu er vi kommet til, hvor vi skal afslutte, for jeg skal afsløre, hvem det er. Det her, det er sgu sådan Screwjack, så ja, han er helt den bedste fedt Screwjack kunne finde ud af. Jeg ved ikke, hvordan hans navn udtales, så lad være med, ja. Og det her er Chef, der kender. Ja. Det er faktisk meget perfekt. Men anyways, tak for at I så med i den her mega korte film. Men ja, hej hej. Go to sleep.